Hej alle sammen. I dag skal vi lave en challenge. Men jeg ved godt, vi laver mange challenge. Men det er fordi, vi elsker challenger. challenge. Så, han sagde lige det forkert, challenger, men det er fordi, vi elsker challenger. Ja. Så nu skal vi lave en lidt sur challenge med det her. Og så det her. Og så det her. Og så det her. Så skal vi lave en challenge med det. Så vi starter med at smage den her. Og vi tager den helt tilfældigt. Så nu åbner vi den. Det var en secret. Den her, der ser virkelig ud. Lad os se, det er Den her, black den ser cherry. virkelig god ud. Og det er med lemonsmag. Lad os smage. Nej, vi smager på samme tid. 3. Damn. 2. Den her, det var bare overhovedet ikke smadret. 0. Det er surt. Nå, men godt, så vil vi anbefale det. Især den gule, altså no reaction. Skal vi lige knæse den? Vi hører knæs. Okay. Det var den challenge. Det kan jeg fandme ikke. Det var den challenge. Farvel. Nå. Det var den challenge. Vi laver flere En sur challenges. challenge. 2 challenges i dag, så farvel. Farvel. Vi ses til en anden challenge.